jeg er sådan af den overbevisning, at alle børn, de kan jo godt lide at lege, de kan lide at spille bold, de kan lide at hoppe. Men nogle af dem, de oplever, at de mangler et fællesskab. Altså, de mangler den der tro på, at der rent faktisk også plads til mig ude i foreningslivet. Og det er der jo, men de skal opleve det først. Og det er lige præcis sådan et tilbud som det her, som viser de her børn, jamen der er også plads til mig. Der er over 20% af børnene i Guldborgsund Kommune, der har et overvækstproblem. Så derfor var det oplagt at ligesom tale om den her målgruppe og finde ud af, hvad kan vi gøre for at løfte sammen og få flere til at være en del af et bevægelsesfællesskab. Vores overvejelser for at sige ja til Jump for Fun, de gik ud på, at vi havde haft et samarbejde med Steno Diabetescenter om at lave et tilbud målrettet overvægtige børn. Og så synes vi, at når vi havde det tilbud, så havde vi ikke ligesom et tilbud, vi kunne lede dem hen imod i forbindelse med aktiviteter. Fordi typisk med håndbold og fodbold, så er det ikke så inkluderende, hvis man er meget overvægtig og ikke har nogen kondi for eksempel, eller har andre udfordringer. Så vores overvejelse gik på, at det skulle være inkluderende, og så skulle det kunne rumme alle de forskelligheder, der kunne være ved børn. Vi bør gøre noget for, at alle børn har en mulighed for at være en del af et fællesskab og opleve den her bevægelsesglæde. Og det er jo det samme som forening, ikke? Altså at vi kan vise, at vi er faktisk en forening, der kan rumme alle børn. Det synes jeg, man bør være stolt af i hvert fald. Jeg har oplevet samarbejdet super gavnligt, og de har altid vendt hurtigt tilbage. De har altid været gode til at spare. De holder nogle netværksdage, hvor jeg synes, at alle får noget af det. Både mig som sundhedskonsulent, men jeg ved også, at vores sundhedspleje, som også har været med på det, har meldt tilbage, at samarbejdet har været rigtig fint. Det, at der er kultur- og fritidsforvaltning med, gør, at der er en tættere dialog med foreningerne, og de har et større og bredere kendskab til, hvor kan det være smart at placere det hen. Det, at vi har sundhedsforvaltning med, de ved, jamen, hvor er det faktisk de her børn, de bor henne, hvor vi kan se, at der er en større problematik i helt geografisk placeret. Men også, at de kan løfte den ind i forhold til sundhedsplejersken og hive fat i børnene og henvise børnene og sende dem de rigtige veje. Så det er godt at have begge forvaltninger med. Og sammen har de hjulpet med os at banke på døren ind til børne, unge og skoleområdet. Og det, fordi der er også nogle fagpersoner derude, som sidder med dem i dagligdagen. Og det er også vigtigt, at de kommer på banen i forhold til at få rekrutteret og henvist børnene til de her hold. Det er jo helt tydeligt, at samarbejdet det er en styrke, fordi nu har vi her et konkret nyt sted, Brydeklub, som jo har fået tilbudt et koncept, som de har taget rigtig godt imod. Det er ikke sikkert, at man hvis ikke DG kunne være kommet med den ekspertise, at så man overhovedet har fået startet det op, og så havde vi måske ikke lykkes med den her børne- og ungegruppe. Så det er jo super godt for os som kommune, at der kommer et koncept, som vi kan lade os inspirere af, og det taler jo super godt ind i det, vi gerne vil i kommunen. Vi er jo visionskommunen Bevæger for Livet. Og der er sådan et tilbud her, det taler lov perfekt ind, fordi vi får nogle børn i gang i foreningslivet, som måske ellers ikke vil være fysisk aktive. Jamen, de tager rigtig godt imod det, synes jeg, at der er rigtig mange, der gerne vil tage det her lidt større sociale ansvar og løft på den her målgruppe og gerne vil det. Og mange har gerne vil det længe egentlig, men har haft en udfordring med faktisk at få fat på børnene og finde ud af, hvordan er det lige. Et er at få fat i børn generelt og få dem med på deres hold, men de her børn, som står nogle gange så langt fra at være en del af foreningslivet, at få dem med, det kan være ret svært. Så det er altafgørende netop, at kommunen er med til at kunne henvise de her børn. Så foreningerne tager rigtig positivt imod, at der er det her tætte samarbejde omkring de her hold. Der var ikke rigtig noget tilbud til de her børn, som ikke rigtig passer ind i de foreninger, der er i forvejen, altså de sportsaktiviteter, der er for børn her i området. Så det var lidt en måde at skabe noget, hvor vi kunne få dem med. Altså det har været meget det her med, at de føler sig jo lige pludselig på lige fod alle sammen. Altså de er jo lige gode, lige dårlige, og de elsker jo at røre sig ligesom alle andre børn. Så når de først kommer herind, og rammerne er frie, og det her med, at det faktisk lige her er vi så heldige, at vi er på en brydemadras, som dækker hele gulvet, så der er jo heller ikke nogen risiko for at falde og slå sig eller noget, så de kan bare boldre sig, og det ser man virkelig en bevægelsesglæde ved. Jamen det vigtigste for målgruppen, det er helt klart, at de oplever et fællesskab. Altså de oplever at høre til. De oplever rent faktisk glæden ved at bevæge sig sammen med andre.
Fordi det er måske det, de ikke helt har oplevet tidligere. Hvis man har det lidt svært socialt, eller hvis man er lidt overvægtig, så kan man godt have den der tro, at jamen, jeg hører ikke til over i foreningsliv. Men det gør de jo. Og når de så oplever her at være sammen med nogen, der måske minder om dem selv, og de kan spejle sig selv i, jamen, så får de jo også den der selvtillid til at sige, jamen, selvfølgelig kan jeg det. Og jeg blev faktisk mega glad, da jeg hørte, at der faktisk var nogle af dem, som nu ville begynde over i fodboldklubben. Fordi det er jo lige præcis, fordi de har oplevet det der. Der er et fællesskab, og jeg kan rent faktisk også høre til. Og nu tror de rent faktisk på, at jeg kan også ude i en fodboldklub for eksempel. Og det er jo bare super dejligt. Der er nogle børn, de har virkelig brug for at være en del af det her lille, tryk, lukkede fællesskab, som det også kan være for nogle af. De bare kommer der og har deres kendte foreningskontakter, deres kendte instruktør på holdet, mens andre de er ret hurtigt til egentlig at finde ud af, nå, det var bare det foreningslivet var, og nu føler jeg kaldt muligt, og nu vil jeg da også gerne gå på de andre hold, eller starte til fodbold, eller andre ting. Så det kommer meget an på det enkelte barn, men jeg føler egentlig, at for de fleste er det en tryg base, og så kan de komme med videre. Og nogen tør også lige pludselig tage med til en opvisning, eller har lyst til at skulle med til nogle andre ting, mens andre synes bare, det er rigtig fint bare at gå til Jump for Fun.